Nej! Vil du godt have sagt? Det har jeg sagt til dig. Du bare jeg kommer her. Ja. Det er mig, der skal. Nå, så er du også kommet rundt. Fremad! Ja, bare kør ud over. Ja, du ikke går der på. Nej, du gør sgu da ikke. Den er terrængående for fanden. Er du skubber tilbage, høj? Nej, kør nu ud over, den er svært at skubbe dig opad for fanden. Det kan jo ikke vende dernede. Nej, det er egentlig rigtigt. Nå, det går godt. Hold kæft, hvor er nu. Ja, det er kedeligt. Ja. Der kører sådan ind i skillet. Nej, det gjorde han sgu ikke. Ja, nu går det galt for. Det går, mam. Ja, ja.